Der findes jo de her øh, veganske alternativer til smør. Det er, det er noget, jeg blandt andet bruger. Jeg har taget sådan en... På et tidspunkt, så tog jeg sådan en test. Ja. Øh, det var en blodprøve, og så sendte jeg den ned til Tyskland. Mm. Og så fik jeg et svar tilbage. for alt for højt det kolesterol? Øh, det, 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 det kan jeg faktisk ikke huske, om de måler. Det tror jeg ikke, jeg havde. Mega 6? Øh, nej, men de fortalte mig for eksempel hvilke fødevarer jeg kan tåle. Og så er de kategoriseret det i grøn, gul ja. og rød. Øh, og der fandt jeg ud af, at alle mine mælkeprodukter og det, de der mål der, de var alle sammen gule. Okay. Så jeg kan ikke tåle laktose særlig godt. det er der ikke nogen, der kan. Nej. Og, det, var ingen, der det var, der burde spise det i hvert fald. Men, men noget, jeg heller ikke kan tåle, det er øhm, det er æggevider. Det var, okay. det var, det var, jo. Ja. Det, det var helt, jo. Det, var helt rød. Øh, det var den værste af dem alle okay. sammen i den her undersøgelse her. Så er det med at spise det. så jeg, jeg spiser aldrig æg, og hvis Nej. jeg gør, så er det kun æggeblomme, for den kunne jeg godt tåle. Okay, det er jo også meget, meget sundt. Ja, så, øh, og jeg fandt ud af, at jeg kunne tåle alt kød og stort set alle grøntsager. Ja, det kan de fleste jo. Ja, og så var der frugt der i, Der var der sådan noget, som citron var for højt, men det gav det jo også sult. mening. Det gav jo også mening, fordi det er jo sådan noget surt noget. Ja, men jeg har ikke noget på syre der. Det, det må ja. jeg godt få, men man kan sige, der, lige præcis, du rammer egentlig meget ned i noget der. For du siger, de veganske alternativer. Problemet er, at der er seed oils i dem. Altså i det fedt, der er det, det, mm. det, det, fedtstof, det er lavet af, er vindukernolie eller, eller en eller anden form for kerneolie. Og det er total off limits. Okay. For mig. Okay. Så jeg holder det bare om på min egen banehalvdel. Jeg vil aldrig spise det. Så det er på grund af olien, det er lavet ja. ud af? Men det... Altså, hvis ikke det er lavet af olivenolie, og det er det ikke, så kan du smage det. Eller øh, det er lavet af avocadoolie, og det nægter jeg tro på, så vil det koste. Altså, jeg laver mange ting af avocadoolie, men det koster 300 kroner literen, så det tror jeg simpelthen heller ikke på, at de laver det af. Det er en eller anden billig øh, øh, kerneolie, og det skal man ikke spise. Så hvis du skal anbefale mig noget jeg herfra... Det. Nej, hvis du skal anbefale mig noget herfra, øh, hvad jeg skal gøre i den her situation nu af laktoseintervallet, hvis jeg skal have det sundeste... Avocadolje, jeg... olivenolie, mandelolie. I stedet for smør? Ingen smør. Så, men, så, altså, men så prøv på at give altså, klare smør, for mm. det, det, det burde ikke bonge ud på laktosen, for der er ikke noget laktose i. Mm. Du har jo fjernet alt fra det. Mig, det, er jo, det. Det er jo kun fedtet, der er tilbage. Mm. Slå det op. Jeg er ikke, jeg er ikke, en, jeg er jo ikke nej, en ekspert nej. i noget af det. Husk det. Mm. Jeg ved jo bare, hvad der fungerer for min egen krop. Jeg har ikke nogen sådan problem med mm. det. Men jeg spiser det kun uden vallen og alt det der. Så det er det, det rene fedstoffer. Mm. Og det gør jeg måske en gang hver 14. dag. Ellers så bruger jeg olivenolie og alt det. Altså det er jo min egen mayo på MCT-olie, okay. som er et stuetemperaturæg. Det kan du så ikke tåle. Du kan selvfølgelig bare tage væk ikke viden fra. Men mm. men jeg, jeg bruger Blom viden. En masse MCT-olie, salt og så nogle, øh, øh, hvad sådan noget og så bare en stavblender. Okay. Så har dem. jeg mayo. Mm. Og det er altså Ja, det, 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 det jo simpelthen, sund, noget, mayo, siger det. det. er det også. <laughs> og det er jo, kan man sige, det er i situationstegn, kan en, en semi-sund øh, øh mayo. Det er jo bare, det er jo MCT-olie, som er, er mm. noget, vi ligesom gerne vil tilføje smoothies og alt muligt andet til. Det er en positiv ting, ikke? Jo men der spiser jeg en eller anden lækker måltid, og nogle gange også dessert, hvis jeg virkelig skal fyre den af, og der, du ved, så tager jeg noget, jeg laver sådan nogle, jeg laver sådan nogle bær, øh, is og sådan noget ting med stevia og noget vanilje og, og, noget kokosmælk og nogle ting, så altså jeg får også for også få noget, fedt i og sådan noget. Mm. Det, så det, det, jeg lever virkelig godt, altså folk tror virkelig, at jeg lever sådan en skødliv, hvor jeg ikke må noget og ikke spiser lækre ting, og det er simpelthen ikke tilfældet, jeg har for, for fantastisk mad. Jeg kommer også an på lidt, hvad opfattelse har du af mad, hvis du synes, altså hvis... Jeg, havde, jeg har været overvægtig øh, i meget af mit liv. Ah, okay, øh, så, interessant. Så øh, i og med, at jeg har været meget overvægtig, så har jeg haft et specielt syn på mad. Jeg elsker jo McDonald's og alle de der ting øh, dengang. Ab jeg elsker Burger King. Ja. <laughs> altså en Whopper. Hvis du skal give mig et treat, et sygt treat, så sådan en, en, en plantebaseret Whopper cheese der med twist of rice. Fuck me. Ja, det er lige dig. Ej, hvor er det lækkert. Jeg kan sagtens se det. Mm. Men vi ved jo godt, at det ikke er godt. Altså, det kan du, du kan jo bare kigge på det. Altså, Men hvad, selvfølgelig... når det er sådan plantebaseret, vil du så altså, det er jo så bedre. Nej, altså, i virkeligheden så tror jeg nærmest, altså, lige der tror jeg, at de begge to noget at jeg tror, der skal man bare sige, det er et treat, ligesom en, øh, en, en isvaffel eller mm. en puslik gør det en meget sjældent gang, men, men så er det ligegyldigt, hvad det er. Altså, det, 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 ja, der tænker jeg bare, der vil jeg så hellere vælge dyrevelfæren over, øh, at jeg så spiser nogle, nogle der, der er seed oils i, eller der er, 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 er olier i, i, det der kød, og det er så ikke så godt, men hellere det en, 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 en dyr, som jeg synes er synd. Ikke? Men det er jo bare min egen holdning. Min, min pointe med det her, det var, at når man lige pludselig begynder at ændre sit liv, det der virkede for mig, for at jeg kunne komme ned i kilo, det var, at jeg ændrede mit syn fundamentalt på, ja. på mad, og det her, det var, jeg så det som en energikilde lige pludselig, at det var det mad, jeg fik ind, det skal være ligesom det, der smeder altså min krop. Ja, det er benzin, Og man skal forestille sig lidt, at, at sådan noget som Burger King og og, og Jørt, alle kornprodukter og sådan noget, det er den grove dieselolie. Ikke? Det, mm. det er den helt fedtede, sorte, snaskede ulækre. Den virker, men der kommer også rigtig meget røg ud af den anden ende. Altså, du ved, den lugter. Mm. Hvorimod spiser du gode fedtkilder, det er også det, man kalder at leve sådan keto, ikke? Mm. Gode fedtkilder og, øh, og, ingen carbs og, og døde grøntsager og døde fisk og alle de her døde ting, som vi sådan jo godt ved er sunde og lækre, det er jet fuel, ikke? Det er, øh, det, er, det er 100 indeks, Det vil sige, helt ren udstødning. Helt, det er sådan, man, man, skal egentlig bare kigge på det sådan at sige, det virker sig til begge dele. Det er bare ikke... Det, det er bare forskelligt. Nå, jeg, er, jeg, er virkelig nysgerrig på det her. Du spiser slet ikke korn overhovedet. Du, ingen brødprodukter. Nej. Ingen. Og hvad, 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 skyldes, hvad, hvad har du fundet ud af i din research omkring det her? Fordi at jeg spiser meget brød, så det kan godt være, at jeg skulle til at stoppe med det. Det bestemmer du helt selv. Ja, jamen, og hvis jeg det fungerer gerne... for dig, så det er det jo fint. Jeg vil jo gerne vide, hvad du har ligesom fundet jeg, ud af med det her. Fordi... Øh, jamen, det kommer an på, hvad, hvad, for en, hvad for en... Det er jo en religion nærmest, ikke? Men jeg mm. øh, er, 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 jo begejstret for Stephen Gundry's uh, Plant Paradox. Og hvis man læser de, de bøger, så vil man også erfare, at... at kornprodukter jo har et højt øh, lektinindhold, øh, og lektin er sådan en slags plantegift, øh, ligesom gluten er en af dem. Mm. Gluten er en af dem, og lektin er altså i alle mulige ting, det er også i frugt og alle andre ting, øh, og, og, og de er sjovt nok mindre, hvis, hvis grøntsagen eller frugten er færdig kan man sige, bagt på stammen. Lad os sige, et, et, rødt æble i solen på dansk træ vil altid være meget bedre at spise end et grønt, der modnede et skib på vej fra Paraguay. Fordi så er det blevet plukket enormt og så er det ikke fået lov til ligesom at modne naturligt, og så nedsættes det her plantegiftindhold åbenbart, mm. siger han. Og pointen med især korn er, at det er, altså, at det er ligesom, det er på en eller anden måde det, der er allerhøjest indhold af det. I, i, i forhold til, hvad man får ud af det. Så der er ikke nogen behov for, altså der er ikke nogen grund til at spise det som menneske. Mm. Grunden til, at, at, at det var så populært, var jo under sådan en, en, en landbrugsrevolution, var det jo skide godt, fordi det holdt os. Det gør os jo tykke. Altså det er jo skide godt fra et evolutionært perspektiv. Gør det os tykke, og det gør os duvet, klar til at, at, at lave en familie hurtigere. Duvet, mm. Det sætter bare gang i det hele, og så dør vi selvfølgelig også tidligere, men det, det er jo ligegyldigt, hvis det, man er interesseret i at lave mankind eller uh, humankind udbrede den, ikke? Det er, det er lidt ligesom mælk så. Yes. Altså, Fordi mælk var jo også, har jo også været vigtigt for vores evolution. Æ, men, det er jo, men det er jo nødvendigvis ikke ens betydning med det er sundt i dag. Det er være at sige. Mm. Så som jeg sige, og lige med mælk er der også masser af ting, at hvis man endelig skal have mælke, mælkeprodukter, så endelig ikke fra ko, men så får for og ged, for det mener mere om det menneskelige. Og hvis du skal få ko, så skal det for guds skyld være fra øh, sydlige lande, Frankrig, Italien, Spanien, fordi de har et andet mælkeprotein, der hedder sådan noget casein A1 eller A2, og hænger med det nord og syd. Så jeg spiser, hvis jeg spiser os, så skal det være fransk til en spansk ost, for eksempel. Eller de kommer til at sauce noget noget, Emil. Det håber jeg virkelig. Held og lykke med det. Nej, men altså, de må gøre lige hvad der lyst til, og folk må spise lige ja. hvad der lyst til. Jeg gør bare sådan, som jeg holder det over på min bane, sådan her gør jeg. Mm. Jeg spiser ingen kornprodukter, og man kan sige, især fuldkornen, ifølge Steven Gundry, giver uh, utæt tarm noget mere, at det ligesom kan komme igennem uh, tarmbarrieren, det her fuldkornsprotein. Uh, okay. Og det, altså, det må man selv prøve at læse op på, og, og, der er meget dele meninger derude. Men jeg kan bare sige, at siden jeg stoppede med at gøre det, og det er jo rent anekdotisk, det er kun bare mig, men siden jeg stoppede med at spise kornprodukter, har jeg simpelthen haft den altså, vildeste mave. Altså, den, den mm. altså min afføring er... Det er den reneste ja. lort. Jeg, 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 på, jeg synes, det, et, det lugter ikke mm. overhovedet. Okay. Jeg bruger ikke toiletpapir. Det slipper bare. Altså som en jord i skoven. Kan jeg, jeg synes, jeg kunne sidde på en resteplads. Røv noget vinduet, skide, køre videre. Altså er dybt seriøst, der er ikke noget. Mm. Og det er så det er sådan, fucked up, fordi man tænker, at man er vant til det, at man skal tørre. Fucking, altså, kan du huske, at man har sådan nogle lorte, hvor, hvor man bare har brugt 10 km toiletpapir, fordi yep. det bare har farvet og klamt og helt og, altså mm. det, det, det slipper bare. Mm. Og det er sådan helt, rup, bum, ligger der bare som sådan en massiv bombe ned under vandet. <laughs> så jeg kigger jo på, og man gør det også med babyer. Altså, det er mm. det eneste, du, du kigger på børns afværelse, og okay, det, det er jo et udtryk for, hvordan de har det. ikke. Mm. Og det tager man på en eller anden måde mistet som voksen og man bare accepterer, at man har den klammeste lort i hele verden. Ikke? Man siger, at jeg har det vel fint nok. Nej, det har du sgu nok ikke.